I Aarhus har vi rigtig meget godt drikkevand, men der er en del af det, der ligger noget sårbart, fordi det ligger under kæmpe store landbrugsområder. Derfor har vi i byrådet vedtaget, at vi skal passe på vores allesammens drikkevand. Det har vi gjort ved at lave nogle ret store indsatsområder, hvor man ikke som landmand må have brug pesticider. Vi er også i gang med at se på, hvordan vi kan samarbejde med byens borgere om, at de ikke bruger Roundup og andre giftstoffer i deres have. Så på den måde så arbejder vi både sammen med det professionelle, altså landbruget, og sammen med oceanerne om at sikre vores allesammens drikkevand. Det er mål nummer 6 af verdensmålene, og det er rigtig vigtigt for Aarhus Kommune og for os som politikere. Vand er helt uden sammenligning verdens mest begrænsede ressource. I Danmark har vi både stærke universitetsmiljøer, og vi har nogle kendte og dygtige firmaer, der er eksperter i at håndtere vand. Vi er i stand til at lave vandrensning energiproducerende i stedet for energiforbrugende. Vi kan genbruge mange af de ressourcer, som er i vandet, det er specielt fosfaten. Vi er rigtig gode til for eksempel også at kortlægge grundvandsforekomster. Jeg ser frem til at diskutere håndtering af vand, både i Danmark og ude i verden, på folkemødet meget snart.